Vi skal til at bruge, og så skal vi til at fodre. Så er det klart, at de kommer ind igen og kører. Så går de ud og spiser lidt græs i 3-4 timer, så kommer de ind igen. Og så skal de mærke kl. 6. Og sådan er det. Sådan er det. Der kommer horn lige så stille, ikke? Men de kan køre her, de kan jo nemlig lidt af horn. De her lige så store, for det er lidt fra nogle tyre. Det er jo lige min fisk, det var den ene, den her rang. Den ene af den anden, der er den gang. Den sprang lidt af bunden i, og så bliver de lidt vilde, fordi de er vant til at stå bunden. Og så pludselig mærker, at de har deres frihed, så bliver de lidt vilde, ikke? Så tog en tilløb til, og så løb hun lige ind i en mur. Og så knækker den ene horn. Prøv at se. Nej, jo, det sker noget med, fordi den næder ind i et par dage, fordi den bløder sådan fra. Der står en trøvel til grædning. Men så bliver det sår på, og så flyver det hele lige igen, så skal den nok løbe. Den skal nok blive stor og stærk alligevel. De dør ikke af det, sådan noget. De mister sådan lidt af deres kraft. De ved godt, sådan nogle tyre, de vil jo gerne være nogle vældig kage eller noget. Ja, det er nogen, der er interesseret? Ja. Det er en skam, det kan blive ind til vejr. Det er jo træls. Det kan jeg ikke, så skal vi have noget. Så ja, vi kan tage med og lave ring på. Det er derfor, jeg er så meget vigtigt. Det skal være rent og koldt. Der er så mange regler med, hvor mange grader det skal være, hvor mange grader det skal være. Eller hvor lidt karakteren må være i. Man er i gang. Jeg får lidt mest den rette i nogle græsbager, fordi jeg er sko. Du kan godt se en sten, hvis det er sådan. Eller en osse, hvis det er noget, du kalder. Hvis det er sådan, at en mand vil vende op. Du skal ikke noget andet til at prøve til. Det har en kvig, ikke? Og det har den der, og det er en kvig, kan. Du kan godt se bedre ud på de store. Ja, det tror jeg. Det er også meget den anden til. Du kan godt se, at den har blødt meget ned over hovedet. Ikke? Så. Derfor, så er det ikke den, der kælder. Nej, du må ikke gå op til dem der, fordi de kan blive nogle fredsmål. Nej, det gør tyrene så vanligvis heller ikke, men hvis de lige pludselig mærker, at de har frihed, ikke? Og det er derfor, vi kan også sagtens godt snakke lidt mere. Nå, det her det er bare roer, eller hvad er det? Så kan de godt se, at de er og blive lidt vilde. Den kom med 14, og den anden den kom med 21. 21, det var mange. Men så havde vi en kat. Den nåede så nogen af dem. Så nu har de 14 hver. Vi kan godt prøve at gå om og se dem. Hvad er det? Hallo? Kan I godt se den? Jeg tror du ikke får den ud? Vær meget forsigtig, da. Og hvis I nu er lige så stille, så skal jeg vise jer noget. Skal Sofie prøve at have en? Jo,
godt, Sofie. Hvad med sin mor? Skal I bare høre mig? Vi har et en gris, så det... Ikke Jo, en til dig. Ja, kun mig, ja. Vi har prøv lige at tælle dem, Per, inden I går ind. Voksen, der holder vist din, og i øvrigt ellers kigge efter. Og i midten her, Ha ha ha.